Hvem er det? Roomservice. Skal vi så ikke hellere ryge den her? Det er Læsø Guf, du. Det bedste pot. Den er nogensinde råd. Og men den er fantastisk, altså. Det er god griner på den også. Rigtig god. Og blid, ikke? Hvem er det? Roomservice. Ej. Lige et øjeblik. For helvede også. Ups. Hej. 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 Og lidt juice der, skønt. Er du lige mødt? Ja. Nå, hvad hedder du? Emily. Emily. Emily, nå. Skal jeg have ryddet af, eller skal jeg... Nej, lad det bare stå egentlig. Ej, jeg vil godt lige have pølsen i hvert fald. Det er skink. Det er i orden. Nu skal vi grine. Det er fordi, vi er så lettede, vi er lige blevet færdige med et filmmanus. Ja, Ja, det er virkelig godt i den der. Spændende. Kan du lide film? Jeg elsker film, ja. Er det rigtigt? Mm. Jeg ved ikke, hvad du var fri, men så kan du bare komme op, så kan vi se en film. Vi har faktisk Det betalt for at lyder se film, hyggeligt. og så på... Nå, ja. Hold da op. Ja. En lille advarsel, det skal du nok ikke gøre for tit, det der. Hvorfor? Nej, ikke noget. Han prøver at sige, at du har en pæn numse. Ja, det jeg faktisk prøver at sige, det går lige penge. Men altså, det er bare... Okay. Men Hvis du forstår den. Det kan man ikke, du gør. I Godt. ringer, hvis der er noget, ikke? Så. Det kan du tro. Det kan du Godt. tro, vi gør. Ja. Men lader du mærke til, hvad jeg gjorde? Jeg lod hende gå. Gamle dage, der havde den jo prøvet at score hende, ikke? Ja, det ved jeg sikkert. Der har prøvet at flirte og bage og alt muligt. Ja. Vi har det godt. Voksne og ingen dårlig samvittighed. Ej, det er sgu dejligt. Men vi skal nok lige rydde af hende der om lidt.